Både besætning og fartøj er i de seneste uger gjort klar til at kunne gå ind i FN-blokaden i Golfen. Vi vil gerne have været ombord på Olfert Fischer, men livet ombord på det første flådefartøj, der i nyere tid sendes til en krigszone, skal ifølge forsvarsministerens bestemmelse bevares som en stor militær hemmelighed. En halv times tid, inden Olfert Fischer sejler, og om et øjeblik kommer inspektøren på søværnet. Det hører jo til hans embede at være med til at tjekke skibe ud, inden de sendes afsted på forskellige opgaver. Jeg vil gerne, inden han kommer, sige et par ord til jer, inden I drager afsted. Hvad er det så, I skal ud til? Ja, der er nogen, der siger, at det er en fuldstændig normal opgave for en marine, og så er der nogen, der siger, at ja, den er måske nok alligevel noget specielt. Og begge betragtninger kan man jo godt sige er rigtige. Der er jo ikke noget unormalt i, at en nations regering og lovgivende forsamling bestemmer, at den nations marine skal medvirke i en sag, som man siger, det er en national interesse. Det er helt normalt, og det vidste vi. Men når det er sagt, så må vi nok også sige, at der er altså nogle ting i denne her sag, som er ganske specielle. For det første er det jo helt utroligt specielt, at flertallet af verdens nationer er blevet enige i løsning af denne opgave sammen med et stort antal skibe og nationer, vi kender fra tidligere øvelser, og som vi er vant til at arbejde sammen med. Og derudover er der et færre antal skibe fra nogle nationer. Som... Vi, der bliver tilbage, vil med store forventninger følge jeres færd, jeres familier og pårørende, og jeres kammerater i marinen vil være hos jer i tankerne. Og over hos mig i SOK vil vi følge jer af elektronisk vej. Og derudover vil resten af nationen følge jer gennem pressen, igennem de regelmæssige orienteringer, som vi fra SOK kan give. Jeg vil ønske jer lykke på rejsen og alt muligt succes med den vigtige opgave, I tager afsted for at løse. Jeg vil glæde mig til at være med til at ønske jer velkommen hjem igen efter planerne en gang i december. Pas godt på hinanden. Pas godt på jer selv. Og pas godt på jer. Tak. Jagt. Sending. Rejs. Thank you.
Efter et par ugers forberedelser kunne Olfert Fischer præcis kl. 19 lægge fra kaj ved flådestation Holmen. Udover sit normale udstyr er korvetten også blevet forsynet med aircondition og køleanlæg, så både skib og mandskab kan klare Mellemøstens varmegrader. Ombord er en besætning på 100 mand, alle frivillige. I eftermiddag har pårørende været ombord for at sige farvel til besætningen.